Nein. Er weiß dir einen Weg auf den Schwan. Dankeschön. Mein Freund. Mein Fräulein. Fräulein. Ich spreche sehr gut German, ja. Ich spiele Jägermain. mit Reinbund 6 Siechen. Ich also spielen Bandit mit der Silencer und Acorn-Scopen. Det var like 10 out of 10 German vocabulary right there, man. Ja, det var fandme dejligt. Ægøksgruppe. Ej, jeg er død. Vil du se noget sjovt spil? Oh, what the fuck was that? Are you fucking kidding me? Are you for reals, my nigga? Are you for real? What the fuck? I just got 2 kills in amazing fashion, and you bust my ass. You're fucking that job. You're the worst doc ever, man. You're supposed to heal me, and you just die. Yeah, Doc, this round is on you. This round is on you. Let them come. Him. LMG mounted and loaded! Enemy position detected! Nice, Mike. That fucking... Han er bobbet, jeg kan ikke dræbe ham. Der er bobbet, jeg kan ikke dræbe ham. Nej, jeg kan ikke dræbe ham. Han spiller bobbet. Han dør ikke. Bullshit, jeg kan ikke gøre noget. Time to get serious! Time to pack it up! Swarming mats! My work is done! Jeg ved ikke, hvor skal jeg lægge tøjet hen, dog. Du vil ikke sådan, så du holder stærs. Jeg gør slemme ting, faktisk. Jeg ved ikke, hvor godt det er. Gun mounted! Du skal ikke doubt the lord. Never. Ja, jeg doubt heller ikke lord. Doubt dig. Det er faktisk godt. Ja, fucking... Oh, okay, det er windfall, så er det smart. Bare sådan en lille tynd vind på. Wall fortification! Du bliver dræbt nu. Ses. De kommer døren stærs. Nej. Jeg er stuck, jeg kan ikke komme ud af. LMG! Mounted and loaded! Jeg har et defuser der. Ja der. Glass. Time to get serious! Han ligger heroppe. Enemy position detected! Det er dejligt, hvad jeg kender. Lock D, det er jo sygt, du vil skære. Jeg kan godt se hans guns. Let them come! Pick, han står her, kom ned i hatten, nu! Oh my god, nej. Det virkede. Hvor er det slemt. Lord, never doubt the Lord, man. I will never again. Jeg er lige ved siden af. My work is done! Helten. Oh my
Going places they never go. Okay, okay, vem kan få med pistol? Vem kan få med pistol? Yeah. Hello. Yeah. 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 Hello. That's a different lens of this. He's down outside. Help me, Doc. Shoot me with your health, nigga. Or you can get me up. I love you, my nigga. A few moments later. Lovely. Really bad. In the Lovely. Yes, nice. Dreng, 5000 point. Wow, 5000 point. Fik actually 5000 point. Shanka, Malik. Shanka, boneless.